Halløj og velkommen. Jeg er simpelthen kommet til Spanien sammen med brormand. Sammen med mig. Og far og mor, de er ovenpå, og vi har lejet det helt store hus. Yes. Vi vil give jer en kæmpe roomtour på, hvad det er for nogle huse, familien Dyrner lejer, når de er på ferie. Kom med, lad os se det. Og her der har vi simpelthen garage med det hele. Og her der har vi simpelthen vores lånebil. Er du klar med? Så lad mig hjem. Brum, brum, brum. Kom med, kom med, kom med. Så er vi havestangen, hvis far han driller lidt, eller han... Ja, hjælp familien Dyrner, der går ikke. Nej, vi har simpelthen vores helt egen elevator, skal vi se. Ja, nu er der simpelthen det problem, at elevatoren den dur ikke lige, så vi tager trapperne. Skal vi bare komme i huset? Lad os komme i huset. Yes. Kæft for det godt, mand. Så er familie Dyrner skulle lejet eget sommerhus. Kæft for det godt, mand. I kan se her, når man har sin helt egen kæmpe villa, så har man nogle lækre planter. Nu spørger jeg sikkert, Albert, hvad er det for nogle planter? Det er noget Lampodinis, noget kaktus. Og det her, det er simpelthen det kæmpe store hus, vi har lejet, mand. Vi har virkelig, altså, far han har sgu tømt sparegrisen og virkelig sørget for, at vi kan få en lækker familieferie. Jeg ved faktisk ikke, hvor han er. Ved du, hvor far er? Der er du, far, mand! Hey! Må du køre? Jeg har lige lagt mine briller, fordi jeg skal ned i poolen, jeg skal dykke under, og der kan jeg ikke have briller på. Det er mig, der har lejet det. Det er dig, der har lejet alt det her til os, far. 30.000 kroner, og til os, far. Hold da kæft, mand. Altså, far, han har taget sparkrisen. Og her, der har vi den dejlige pool. Skal vi lige se bunden? Kom. Kom med, kom med, kom med. Så kan vi se, så er der lækker pool her. Så kan man smage lidt på det. Hvor far i? Det er godt. Kæft, det er lækkert. Jeg skal holde vejret. Og som I kan se her, så er der også så er der fin pingvin her. Vi har kæmpe store palmer, mand. Altså, det er som at være i Saudi-Arabien, men det er bare Spanien. Det er helt ufatteligt. Og så har vi vi har redningsvest, eller hvad hedder det? Jeg tror, der er en redningskrans herude. Hvis nu der er nogen, der skulle... Men altså ja, som sagt, det her det er vores pool, og det er jo far, der har skaffet det her. I kan se, vi har faktisk også lidt badedyr. Ja, prøv lige vent. Hvor far? Far! 2 minutter! Nej! Hey, 2 minutter! Hvad laver du, far? Hold vejret 2 minutter. 2 minutter skal Karen klar. Ja. Nu! Tror du, han kan? Jeg tror ikke. Far, kan han være dernede i 2 minutter? Men I kan se, det huset her. Far! Far! Far, kom op, mand! Far! Er det godt? Du var ikke godt så bange, far. Ej, hvor er det godt, du har lejet det her, far. Skal vi se? Yes! Er du klar, far? Og altså ja, I kan se, vi har masser af badedyr, og vandet det er simpelthen 26 grader varmt. Og jeg tror, der også er 26 grader i luften, så alt er herligt. Men skal vi se videre på huset? Lad os det. Jeg tager lige en bane. Og vi sagde jo som sagt dernede, at vi havde en elevator, og tror I, vi lyver? Næh, nej du. Hvad siger I så? Ej, en elevator, kom lige med mig. Så er det her, at vi... Hov, den lukker. Ja, hvad? Så der, lukker, kom ud der, ud. Kom ud. Jeg går også ud. Ja. Og her, der har vi simpelthen egen statue. Hvad siger vi så? Kom tættere på. Så har vi egen lækker statue. Og så har vi... Så har vi lidt lækkestol her. Det er fantastisk. Og herovre, det er til, når man lige skal hygge med vennerne og lige få en drink eller noget, så er vi her. Og her der har vi simpelthen egen bar med lidt voksen saftevand, men det skal vi ikke snakke for meget om. Det er så her, jeg hænger mit tøj op. Så. Og lige der. Sådan. Vi skal ned og spille tennis. Det bliver smadret godt. Hallo. Vi går ned og spille tennis. Hallo. Så er det privat. Det var fucking tennis, mand. Ja. Så er det tennis, mand. Ola. Ola. Yes. Og som I kan se, så har vi også vores helt egen tennisbane lige i baggården. Ja. Ja, så skal vi spille noget tennis. Er du klar til det, far? Ja. Og du har fået de lyserøde på? Ja, de er faktisk meget gode. De kører. Hvad laver du til dem, far? He's pretty. De synes, du er flot, far. Kæft, hvor er det dejligt her i Spanien. Far, det vil jeg sgu give dig. Det er godt gået. Det var også dyrt. Du er Bertram sød. Er Bertram sød? Cabrera. Det er fra Danmark. Yes! Og som vi kan se her, så har vi jo lækker... Jeg tager lige det. Ej, med sokker det. Så har vi jo lækker udsigt. Kan I se det her? Kæft for det luksus, mand. Og så har vi har det grønneste græs. Prøv lige at mærke, Bær. Prøv lige ned. Kan du mærke? Er det grønt? Det er sådan lidt underligt, synes jeg egentlig. Det er, som man siger, græsset er grønnere på den anden side. Kæmpe søjler, så er der det lækreste spisebord, når vi lige skal spise. Og nu bliver I nok lidt bange og tænker, uha. Så er der øjle.
Ej, det er ikke en rigtig øjle. Men hallo, lad os gå indenfor og se huset. Det ved jeg, jeg glæder til. Og så her, der har vi det lækre køkken, hvor vi kan lave lidt mad og køleskab og ja. Så er der køleskab, mand. Yes, det er lækkert. Og så har vi den lækre stue, hvor vi kan se fjernsyn, hvor der er lækkert. Og der kan vi, så er der fjernsyn, det er lækkert. Og blomster. Så har vi far herovre, mand. Hvad laver du, far? Så er der far, så har vi klaver her, hvor vi lige kan spille. Kan vi køre noget, kom? Ja, kom, okay. Det er godt med klaver i et hus, fordi så slapper man lidt af. Det er lækkert med klaver. Så er det lækkert, at vi lige har en lille krog her, hvor at far og mig, vi lige kan sidde og spille klaver. Er det ikke godt, far? Far, vær nu stille! Godt. Og så er der lækkert toilet herinde, og der kan I se her, der har vi det hinduisme, eller hvad er det? Ved du, hvad det er? Ej, jeg er sgu ikke sikker. Nå. Det er i hvert fald en dame, der kæft hvor det lækkert, altså. Og det er jo far, der har lavet det her. Men Bert, ja. Skal vi komme ovenpå? Ja. Det er så, at vi lægger trappe her, elefanter. Så er der lækker trappe med elefanter. Kom op. Det er en lækker trappe, du. Nu tænker jeg sikkert, når man har sådan et stort hus, hej, der skal helst ikke komme fremmede, og far, der skulle lige sørge for at give dem lidt. Hvor mange mennesker er vi i familien? Vi er fire. Ja, fire. Så vi har sørget for 1, 2, 3, 4 geværer, hvis der lige kommer nogle 20, der ikke skal være her. Fordi det gider vi ikke. Så pas lige på. Så her, der har vi mig og Bertram soveværelse. Så har vi sovet hinanden. Var det godt, Bert? Det var meget okay. Og Bert, han har lidt musik med. Nu kommer vi til det mest altså luksuriøse nogensinde. Far, han har overhovedet kunnet sørge for. Vi har den største terrasse i hele Spanien. Hvad siger I så? Kan I mærke det? Det er syden, det er palmerne. Hold kæft, hvor det lækkert. Og I kan jo se, altså, vi bor i det rige kvarter. Prøv at filme på de andre huse. I kan virkelig se, at vi har det lækkert. Og herinde, der har vi simpelthen mor og fars soveværelse. Var mor? Nej. Det er godt, far har lavet det her, hva'? Nej. Ja, dejligt. Det kan se, så er der lidt lækkert her, hvor... Og så har de også eget badeværelse ude, men der er far lige ude, så den tager vi ikke lige. Nu kommer vi simpelthen til en af de vigtigste rum. Kom med. Det er fars tennisbukser, de var lige... Og herinde, der har vi simpelthen gæsteværelset. Hvis der lige skal nogle ekstra venner med hjem, eller nogle... Hola chicas, chicas. Comprendo, Magdalena, Corona. Lækker seng, skal vi lige teste den? Kæft, den er dejlig, hva' Bert? Den er sgu da lækker, hva'? Hvor er vel? Hatten er lidt hård. Er det ikke godt, Bert? Det er helt okay. Jeg lugter meget klor, men det må være lidt søvn på os. Altså nu skal vi lige sige, men mig og Bert, vi sover faktisk ikke derinde, hvor vi lige sagde. Det tror mor og far, men faktisk så sover vi herinde. Vi sniger os ind om natten, fordi mig og Bert, vi har taget billeder med. Det er mig og Bert som lille. Det har vi slæbt med hjemme fra Danmark. Det er Bert. Og det er mig. Yes. Og så har vi også herovre, så har vi lille Bertram. Det er lille Bertram. At der skulle ske lidt, var med. Og så har vi lille mig herovre. Der er også sket lidt, måske. Så er der vores berømte sushi-menu, som vi bestilte i 2014. Mmm, lækker sushi. Det er fordi, når man lige ligger herinde, så kan man tænke lidt på sushi. Mmm, sushi. Så har vi alt det her omme bag. Der har vi alle vores badedyr og det hele, og det gemmer vi heromme. Det skal der sgu ikke spares på, fordi badedyr er noget af det vigtigste. Skriv i kommentar, hvis I også elsker badedyr. Lad os komme videre, kom. Og skal I se her, så har vi stiger, hvis vi hurtigt skal væk, fordi der kommer nogen. Og nu kommer vi til noget meget flot, skråstreg, traditionelt, de har i Spanien. Kom med. Flot, flot, flot citrontræ. Nu plukker jeg lige en, jeg ved ikke. Det må jeg ikke lade sige. Så er der citron her. Albert, det må du simpelthen ikke. Det er frygteligt. Det er ikke så godt, fordi den vi har lejet af, vi må helst ikke plukke citron, så vi kaster lige det over, som vi siger. Så er der lækker baghave her. Uha, herinde der har vi den skumle kælder. Åh, her. Kom med ned i den skumle kælder. Det er ikke på grund af det her, vi har lejet af, vil jeg lige sige. Men I skal jo se hele huset, så nu får I se det hele. Så ham vi har lejet af, han har lidt malerier der. Altså pensler her. Ej, okay, altså det er for skummel. Der er vi hopper lige op igen. Det kan vi ikke, det her. Det er for skummel. Kom, jeg hopper op. Nu har I set huset og det hele, og vi skal være her en uge. Og vi elsker det. Det er så dejligt at være på ferie. Det er simpelthen godt, ja. Det er dejligt lejet, far. Det er godt. Det er far, der har sørget for det her. Jamen, vi tager ja.
Vi tager den der. Yes. Det kan vi igen. Så skal I huske, at I skal skrive til far næste gang, I også vil lege hus. Så sørg far for det. Ja, det kører. Ja. Ja. Det kører. Yes. Men der kommer nok også nogle flere videoer herfra. Men husk at like, hvis I kunne lide den her room tour like. Og vores dejlige hus. Ja. Tak fordi I så med. Tak for nu. Vi ses. Nu skal vi i poolen og hygge. Vi skal i poolen og hygge. Yes. Da da da. Da da da. Så nu er den der. Ja, giv masser af likes. Vi ses.